Jamen, jeg hedder Nanna Guldberg, og jeg er kunstner. Jeg bor her lidt nord for Aalborg, hvor jeg bor på en bondegård, så min kære mor og min kære far, som jeg kan se her, så er jeg født med fødderne i gummistøvlerne i den nordjyske muld. Jeg er så opvokset med masser af plads, og jeg er en godt forkælet teenager. For uden at være altså kunstner, så går jeg på HTX i Frederikshavn. Jeg maler med akvarel og akryl, og jeg har det seneste år brugt akvarellen ufattelig meget. Jeg har altid malet og tegnet for at udtrykke mig selv. Det har altid været en måde for mig at så vise, hvordan jeg har det, og vise mine følelser over for andre. Det har, enten det er frustrationer, der har ophobet sig i flere dage, eller om det er en boblende følelse af glæde indeni. Så det er sådan den måde, jeg udtrykker mig. Jeg har efterhånden også fundet ud af, at måske jeg ikke er den eneste, eller jeg har fundet ud af, at det at male og tegne, det er en måde, som vi ligesom kan udtrykke en holdning eller vise nogle følelser, som andre måske også går og tænker på, eller andre måske også tænker over. Og jeg kan bruge det til at vise en holdning, og så høre om, ja, og andre måske også tænker det, eller flytte nogle grænser. Og hvad enten det kommer til udtryk ved, at folk de giver mig et smil, eller om de prøver at skabe en diskussion, så er det helt fint for mig. For uden at være kunstner, så er jeg også, så arbejder jeg på en tankstation. Ja, hun er 18 år gammel, ja. Så her møder jeg jo rigtig mange mennesker, og jeg har jo rigtig mange stamkunder. Nogle af de stamkunder her, det er også rigtig mange alkoholikere, som har en lidt uhyggelig baggrund, mange af dem, men som er ufattelig søde mennesker. Derudover så er jeg bartender, og arbejder på et diskotek i Frederikshavn. Her møder jeg også mange mennesker, sjovt nok er de fleste af dem også beruset. men begge mine jobs her, det er nogle, hvor jeg har en rigtig stor kundekontakt, og hvor jeg møder ufattelig mange spændende mennesker. Mange af dem har nogle sjove historier at fortælle, og nogle gange så står jeg i nogle situationer, hvor jeg tænker, at det her øjeblik, det husker jeg for evigt, fordi folk fortæller godt nok nogle mærkelige ting nogle gange. Jeg har blandt andet jeg har en alkoholiker, en fast alkoholiker, der kommer og så siger til mig, at jeg er simpelthen så dejlig og sød pige, så han har købt en kød blomster til mig. Det var da dejligt. Med 10 minutter senere kommer han og spørger, om jeg kan låne til en flaske vodka. Det gav jeg ham selvfølgelig. Så er det jo. Ikke, så må man splice det. Jamen, de her mennesker, jeg møder, det tager med ind i min kunst. Jeg bruger dem rigtig meget i min kunst, de karakterer, jeg møder. Jeg elsker at møde passionerede folk, som elsker at snakke om det, de elsker. Om det så er geon, alkoholikeren, der snakker om tennis i halvanden time, eller om det er en kunstner, der snakker omkring at male og tegne. Jeg har heldigvis også været så heldig at møde faktisk mange spændende mennesker i mit endnu korte liv. Blandt andet Peter Mauritsen mødte jeg i min folkeskoletid, hvor han faldt over mit talent for at skrive. Jeg skriver også en lille smule. Efterfølgende har jeg stadigvæk kontakt til ham, og han skrev også en besked til mig, hvor der står: til Nanna, held og lykke med livet, hvilken vej du end vælger. Så jeg elsker mennesker, som giver sig tid til at sætte sig og snakke om de ting, de synes er spændende. Og mennesker, som har lyst til at dele det, de elsker at lave med mig. Det synes jeg er enormt fascinerende. Jamen sagt, så er mennesket noget af det, som jeg bruger rigtig meget i min kunst. Mennesket i situationer, og også nu, hvor jeg fylder 18 år her i år. Og så kan man sige, hvad billedet det betyder af måske. Men jeg ved det. Jamen det her med at
at folk elsker at lave det, de gør, så det prøver jeg at udtrykke meget i mine billeder. At man tør være anderledes, man tør gøre det, man vil. Også selvom jeg måske ikke er helt enig med det, de viser, eller de elsker at gøre. Jeg arbejder meget med det her normalitet, hvad er normalt, og hvorfor jamen, er det normalt, fordi at du siger, at det er normalt, er det normalt, fordi jeg siger, at det er normalt, er det normalt, fordi at de siger, at det er normalt. Altså det synes jeg er spændende at arbejde med. Også jamen, det her med, at vi måske tit kommer til at putte folk i kasser, og også måske også noget af det slemme til, at de kunne tage sådan ud, jamen, så er hun nok sådan. Så jeg er stor forkæmper for dem, der er anderledes, og dem, der tør at være anderledes. Personligt synes jeg stadigvæk, at det er grænseoverskridende at vise kunst frem nogle gange. Også selvom jeg måske har, også selvom jeg har efterhånden har udstillet en del gange, så stadigvæk med mine karakterer, de er lidt skæve, og de er lidt kantede, og de virker sgu sådan lidt højtidligt nogle gange, når de kommer til at hænge på den der hvide væg. Og folk kommer med deres fordømmende blikke og kigger på mine tegninger. Også fordi at de følelser, de personer og karakterer, som jeg maler, det er nogen, som jeg har haft helt inde på livet og vende. Det er noget, som jeg har diskuteret nærmest med mig selv. Og så er det lidt grænseoverskridende, at folk skal stå og kigge på det. Her i sommer, så skal jeg vælge, hvad det er, jeg vil med livet. Jeg går ud af 3. G og står på grænsen til livet og skal vælge. Og lige nu, så virker det hele sådan ret sort og hvidt. Enten så skal jeg vælge kunsten og det vilde liv, eller også så skal jeg vælge sin lange universitetsuddannelse. Jeg husker hele tiden mig selv på det, eller på du siger, men han ville, og det ville er det værste. Og jeg vil i hvert fald. Så jeg er sikker på, at selvom min fremtid den måske er uvist lige nu, så er jeg helt sikker på, at den er lys i hvert fald. Ej, hvor godt.